Goddag og velkommen. Så jeg er kommet her til øen her. Så kan I se, jeg er kommet til øen nu her. Og vejret, det er så koldt. Det er virkelig, virkelig koldt her. Det er ikke så varmt, som det plejer at være. Det er ikke så varmt, som det er. Så er det ikke så varmt, som det var, som vi var sidste gang i en anden sted. Så det er så ikke så godt lige nu. Som I kan se, så er det koldt. Så I kan se, jeg er på hotellet lige nu. Må jeg ryge her? Ja, jeg tror, jeg er kommet på hotellet lige nu. Så skal I se, det er hotellet bag ved mig lige her. Det er hotellet lige bag ved mig. Det er hotellet her. Det er hotellet. Og videre. Jeg kan se bag ved mig, det er swimmingpool. Der er swimmingpooler her. Og så der er swimmingpool og en bar lige derovre. Der er en bar lige her. Hvis jeg kommer lige herover, så kan jeg se, hvis jeg det. Baren er lige derovre. Lige derovre. Der er baren lige derovre. Lige der. Lige der, hvor jeg peger. Der er baren lige derovre. Det er flot hernede. Det er lidt koldt lige nu, fordi at vi er kommet lidt for tidligt til sæsonen. For sæsonen starter lidt senere. Den starter først, når vi kommer hjem herfra. Så det er okay her. Det er dejligt her. Det er dejligt at være her på hotellet lige nu. Det er hotellet, kan I se her på mig foran mig. Det er hotellet, kan I se her. Hvis så her YouTuber, alle dem der ser YouTube, så kan I komme til at se min YouTube lige om lidt. Fordi jeg er her af hotellet. Her i vandet her. Det er swimmingpooler bagved. Det er koldt lige nu, fordi det blæser lige nu. Lige nu blæser det meget. Lige nu blæser det virkelig, virkelig, virkelig meget lige nu. Ja, det blæser lige nu her. Virkelig meget lige nu. Lige nu blæser det lige nu. Lige nu blæser det sådan. Det er ikke sådan, der er. Tjek, jeg ved ikke, hvor mange grader der er her lige nu. Det blæser lige nu. Det kan jeg mærke lige nu. Jeg kan mærke det på mig, at det blæser lige nu. Det blæser lige nu, og så er det koldt herude. Det er koldt, virkelig koldt herude. Det er virkelig koldt her. Som så I kan se bag ved mig, der er vandet lige. Vand er lige der.